Hvem er du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Nå, hvad ved du? Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er vi så hans familie nu? Det har vi det hele tiden været. Han har hattet mig. Ja, selvfølgelig hedder han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når det er Amanda. Det er min stive mor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jeg har aldrig riktigt så mycket kompisar. Det er heller ikke. Kære Anne. Tillykke. Hvem var den første, du havde sex med? Spørger du alle om det? Hvad er du mest rädd for? At det hele forsvinder. I visse tilfælde er børn og unge. Hvad fanden er det, du har gang i? Der er ikke nogen af os, der skal sige noget til Peter. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gjorde det ikke for vilje. Vi er en familj, Gustav. Og i en familj så måste man kunna lita på varandra. Og kan vi inte det, så kan vi inte ha det boende her. Du tror jeg er et monster. Spender. Du skal lade mig være. Pappa! Du skal ikke. Pappa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske, det samme.